Det her er Bastian. Det her er hans mor, Maria. Bastian har kun en mor. Hold da op. Hvad er det? En ruin. Men hvorfor har Bastian kun Maria? Det har aldrig været et spørgsmål om, at jeg ikke skulle have børn. Jo ældre man bliver, og man ikke lige finder den der mand, man har lyst til at få børn med, så begynder der jo også at danne nogle tanker, ikke? Og det blev så til, at jeg skulle have det alene. Men hvordan laver man egentlig et barn med en, man aldrig har mødt? Man sidder ude i et venteværelse, så bliver man kaldt ind og skal så lægge sig op på den her briks, og så tager det 30 sekunder, og så er det sprøjtet op, og så ligger man der alene. Og en af dem, der sprøjter det ind, er Julia. Hun er jordmor. Hun ved præcis, hvordan det foregår. Så bruger man sådan et kateter, hedder det her, et inseminationskateter. Og for enden af det her kateter hernede i den her ende, der sidder der så en sprøjte med selve sæden i. Og kateter, det bliver så ført ind igennem skeden og ind her op igennem det her, det hedder livmorhalsen. Sådan her. Sådan at spidsen af kateter, der er inde i livmoren. Og så bliver sæden sprøjtet ind. Det her det er jo en tank, hvor der så er nogle sædstrå nede i, og de ligger i sådan noget flydende kvælstof ved minus 196 grader. Og her kan det blive opbevaret, altså egentlig for evigt, og så kan man tage det op den dag, kvinden skal bruge det. Og i Danmark ser vi flere og flere kvinder, der skal bruge sæd fra fryserne. I 2015 var 1% af de nyfødte danskere født af en selvvalgt solomor. De danske fertilitetsklinikker oplyser, at det er en stærkt stigende tendens. Men hvorfor vælger nogle kvinder at skabe en familie uden en mand? Jamen, det er nok meget klassisk. Det er kvinder, der ikke nødvendigvis har fokuseret på karriere, men i hvert fald ikke har mødt manden i deres liv. Det er ikke, fordi de alle sammen er veluddannede og højtuddannede, sådan, men alligevel har prioriteret nogle andre ting først. Nogle har måske ikke haft så mange partnere tidligere, nogle har haft mange, men ikke hvor det er blevet til, at de skulle have et barn. Og nu kan de ikke vente længere biologisk. Maria begyndte for alvor at overveje at få et donorbarn, da hun var 33. Hun blev gravid som 35-årig. Det kan jo selvfølgelig godt være, at man finder drømmemanden, når man er 35 eller 36. Jeg synes bare ikke lige, at jeg havde haft et stort held med de der mænd. Så jeg havde sådan lidt, at jeg havde ikke lyst til at blive for gammel. Jeg havde ikke lyst til at blive 40, før jeg bestemte mig. Jeg tror, den første gang, jeg var ude for at blive insemineret, der havde en veninde med. Og det virkede bare forkert også. Altså, fordi selvom at hun var en stor del af mit liv, så var hun stadig kun veninde. Så de næste par gange, eller de næste tre gange, jeg var derude, der tog jeg det ud alene, fordi det var jo også egentlig mig. Det var jo mig, der skulle have et barn. Det var jo ikke mig og min veninde. Og fjerde gang Maria lå på briksen, skete miraklet. Hun blev gravid. Det var jo fantastisk at se den der, nu er man gravid. Og alligevel, så var det jo igen også en meget ensom proces. Men samtidig, så tror jeg også, at glæden den overskyggede. Fordi nu var det lykkedes. Nej, du snyder. Stop. Start. Maria har et fuldtidsjob. Hun er også fuldtidsmor, og i weekenden laver hun tit sjove ting med Bastian. I dag tager de på museum. Det er en wombat. Den kommer fra... Hvor kommer de egentlig fra? Australien. Ja. Maria har fra start valgt at være alene om noget, som mennesker normalt er to om. Hvordan er det at være en i stedet for to? Du skal klare alting selv. Og du har ikke noget at dele, hverken det sjove eller det rigtig svære med. Det tror jeg, det er helt klart det værste. Altså, når han siger et eller andet helt vildt sjovt, jo, jeg kan ringe til min mor eller til en veninde, det er bare ikke det samme. Det igen, der mærker man virkelig, at det er et valg, du har taget om at være alene, og man står alene i det. Der er ikke nogen, der elsker Bastian lige så meget, som jeg gør. Det er altså ikke altid fedt at være alene forældre. Familiepsykolog Jesper Ries Lindholm kender til de udfordringer, som soloforældre kan opleve. Helt grundlæggende, så som forældre har man jo usikkerheden over for,
er man god nok, og gør man det rigtigt og så videre. Når man har en partner, så har man trods alt nogen at spille bold op af. Men hvad betyder det for et barns liv at vokse op uden en far? På det lange løb, der tænker jeg, der vil de fleste jo på en eller anden måde finde ro i, at det var sådan mine livsvilkår, de var. Men i det daglige, der vil der være meget måske et savn med, jamen, har jeg en eller anden faderfigur? Altså, hvem er det, hvis man er dreng, hvem er det, jeg kan spejle mig i? Han begyndte at snakke lidt mere om det her, da der var sne ude på bakken, og jeg gad med ud at kælke. Så fik han da sagt et eller andet. Hvis han havde en far, så ville han have gået med ud at kælke. Så vi gik ud og kælkede. Hvorfor har Maria alligevel valgt at få et barn alene? Nu har jeg beskrevet, at det var en sorg at vælge at få et barn alene, men det havde været en endnu større sorg ikke at kunne få lov til at få et barn, fordi man ikke kan finde en mand. Og netop det, at der ikke var en mand til Maria og en far til Bastian, betyder noget helt særligt for deres forhold. Vi får et tæt bånd, for der er ikke nogen, han skal konkurrere med. For nær, når moren står og snakker med andre mennesker. Hvad så?